Bøgelund. Ja, Jeppe Kurt forsøger sig. Klemmerne sparker Jeppe Kurt. Og så OB foran 1-0 her efter 21 minutter. Et drømmehug af Jeppe Kurt. Og det er lige den forløsning, OB'erne har brug for. Det er lige den medvind, de har efterspurgt. Efter en standardsituation, der ikke bliver glider over. Og Bøgelund gør det eneste rigtige. Han sparker bolden ind lige med det samme, inden Silkeborg har nået at omorganisere sig fra den første. Der tager han en, og den der bliver taget ned og flugt. Det er helt, helt, helt forrygende af Jeppe Kurt over. Ja, han tager lige opspringet der og får fuldt tryk på Kurt. Se der. Ja, det er fantastisk. Det er helt fantastisk. Lav et, så er det godt, at han frigør sig på den måde. Kasper Bøgelund kan finde ham. Kommer væk fra forsvarsspillerne. Super tømning, første berøring og fantastisk sparket.